bedste ved den, det er, at man får noget at ligge og rode med en gang imellem. Jamen, jeg kan ikke umiddelbart se noget. Det er ikke altid kun det der med at køre på den, der er det sjove. Men også det at køre er sjovt, og så have nogle venner med ude og køre et par gange. Det er sjovt. Det er ikke altid kun det der med at køre på den, der er det sjove. Er det fedt at have en bike? Jeps. Hvorfor? Det er sjovt at køre på, og godt at få kørt lidt hurtigt i haven. Så er du glad for dit køb? Ja.